Nej, hvordan skal jeg nu få bragt alle julegaverne ud? Nej, hvor er jeg glad for at se dig, fætter BR. Ved du, hvad det bedste er? Goddag og velkommen til TV2 Centrum. Mit navn er Børge Conradsen. I dag skal vi se nærmere på virksomheden BR. Nu hvor det er ved at være jul, har vi tænkt os at se nærmere på, hvordan fætter BR gør sig anderledes herop til julen. Og dertil har vi sat vores reporter Jytte Skovbakke ud i marken på Gøge Torv på vej ind i legetøjskæden BR, som er en af landets mange. Jytte Skovbakke, lad mig høre. Ja, Jytte Skovbakke, kan du fortælle mig om deres produkter herop til julen? Er det anderledes? Jamen altså, de har jo selvfølgelig andre produkter her i juletiden. Blandt andet den smarte nissekostyme, Santa Claus. De har en lang nissehue, både til voksne og børn. Så deres produkter er anderledes her i julen. Men Jytte, angående produkterne, så skal det jo også pakkes ind. Så jeg tænker emballage. Hvordan ser det ud her op til jul? Jamen, Børge, jeg kan se herovre, at de unge medarbejdere pakker fint ind i gavepapir. Og poserne er også anderledes i jul. Vi har BR-manden, der er pakket ind i julekostyme, så emballagen er også noget, der er fokus på her til jul. Nå Jytte, men jeg er jo pisse nysgerrig her hjemme i studiet, så jeg vil godt vide noget om varesortimentet. Hvad så? Hvad sker der? Fortæl mig. Jamen, Børge der Conradsen derhjemme, nu skal du høre. Udover juleprodukterne, vi så før med nissehue og så videre, jamen, så er de jo også alle mulige andre. Vi har noget Lego City her, vi har noget Lego Duplo, jamen, vi har noget Lego Star Wars, altså, vi har det hele. Her BR, det buer i BR, som du kan se. Lad os tage herover. Jamen, bare sortimentet, der er jo kommet flere. Det er ikke bare 2 Justin Bieber hovedpuder, der står her, som er på mode. Det er jo hele 5, ikke? Bede. Nå, Børge, der har vi jo dig igen. Hvad er det, du vil vide? Jamen, det har vi jo mig igen. Ja, jeg vil jo gerne vide noget omkring deres service. Jamen, der er jo byttegaranti. Som der fremgår her i deres dør, jamen så bytter BR, de bytter med et smil. De garanterer god service. Udover det, så specielt i december måned, der kører de med nogle aktiviteter. Du kan faktisk bare komme ind og aflevere din ønskeseddel. Så er du med i lodtrækningen om at få det største ønske opfyldt. Så det kan de også. Ja, Jytte Skovbakke, det lyder jo lovende. Ja, det gør det faktisk. Børge Conradsen. Altså, her i juletiden, der ændrer BR så deres parametre. Vi snakker produkt, vi snakker place, vi snakker promotion, og vi snakker price. Såkaldt, så de kommer til at hedde julens parametre. Det lyder jo alt sammen pissegodt igen. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på den tid, det tager at være ude og handle julegaver. Undskyld, der er lige lidt lydproblem. Kan jeg lige få den igen, Børge Conradsen? Ja, det kan du sagtens. Jeg tænker tid her. Altså, det er jo ikke alle, der har tid til at komme ud her i Køge by for eksempel og købe julegaver ind for BR. Så altså, mandlerne skal smuttes, der skal danses som juletræerne, der skal til diverse julefrokoster drikkes i hegnet. Og ja, hvad gør BR her? Hvis du lige følger med herover. BR har også et svar på det. Det er sådan, at BR de holder søndagsåben alle søndage frem til jul. Ja. Det vil sige juleaften. Vi snakker altså kl. 10 til 16. Og den 23.12. bare en enkelt dag før jul, der holder de altså åben fra 10 til 20. Så der er ingen undskyldning for ikke lige at tage bilen og drive ned BR, for eksempel i Køge. Jeg må fyre nogle spørgsmål af for at holde dig varm. Men jeg er jo pisse nysgerrig her igen. Min kone, hun arbejder jo selv i en børnehave og præger den teknologiske udvikling. Så hun oplever til daglig, at børnene er på Facebook, og de er på sine iPhones, og så videre, så videre. Er der noget, du kan tilføje her? Det kan jeg faktisk spørge. Jeg har igen et hurtigt svar. Det er sådan, at BR de tilbyder, at du kan møde dem på Facebook. Så
Det er faktisk bare igen kun et klik væk. www. Facebook. Vi ses. Ja, Jytte Skovbakke, det lyder jo alt sammen mega troværdigt, det du har lige har stået og fortalt om. Det vil jeg mene, Børge også. Det er rigtigt. Men jeg kan i hvert fald erindre, at mit kort sidste år i juletiden, det var helt vildt glødende. Så jeg tænker, priserne her i BR, fortæl mig noget af dem. Igen, der er BR bare en klasse for sig. Det er ligegyldigt, om det er kort og glødende, om kontanterne krasser eller hvad. De har alle tilbud også i juletiden. Så finanskrisen eller whatever, det er de ligeglade med her. Bare se. Vi har noget Lego City her. 500 kroner. En 5-årig dreng derhjemme. Han kan lege med brætbiler. Han vil blive skideglad. Og ved du hvad? Det vil forældrene også få. Prøv lige at zoome lidt tættere på her. Kameramand. Normalpris. 6,49. Nu 500. Der sparer de altså igen 1.500 kroner. Så priserne, de er også helt i top i juletiden. Jeg siger tak herfra, Jytte. God jul.